filme de fantastiske øko-jordbær. Vi kommer fra Bonnemann-Gjerdsgård i Rødebro, og nu er vi splittet ud til her for at høre lidt mere om de fantastiske jordbær og den fantastiske rejse. Gjerdsgård, herovre, der har vi jo Gert. Hej, Else, det er dejligt, du vil komme. Ja, det var så lidt, Gert. Nu hvor vi står herude på din jordbæravl, vil du så ikke fortælle lidt om den? Det er jeg tror, jeg vil. Jamen som sagt, jeg har jo min egen jordbæravl her, og det er jeg temmelig glad for. Ja, som nogle ting, der er kilometervis. Jeg må ikke sige til den. Nej. Men altså indtil for 3 år siden, har jeg fortælle dig, var det en sprøjtet mark. Ja. Det var jeg ikke meget for. Nej. Så blev det til en økomark. Ja. Det var noget, der virkelig satte sig i hjertet. Det er jeg glad for, og det er virkelig sat sig i gang i produktion. Ja, jamen det er jo forståeligt nok, Gert. Det er jo forståeligt nok, ja. Jeg har fået en lille regnorm. Hvor satan, Torski, jeg har sagt, du skal mishandle de dyr. Kom her med det. Ja, det kan jeg ikke. Ja, det er i orden, Gert. Ja, kan du fortælle lidt, når du er økolandmand her? Kan du så fortælle, om du helst foretrækker øko eller sprøjtet? Det kan jeg godt, altså, det kan jeg. Ja, jeg foretrækker 100%, 110% øko. Jeg vil virkelig forsøge at få Danmark til at blive et bedre økolandskab med sunde ting og sager, så man ikke fyrer en masse E-stoffer i sig selv. Ja, det er jo det. Det er det. Ja. Jamen det er jo helt klart forståeligt, Gert. Det er jo forrygende. Men nu har jeg jo sådan lige blevet afbrudt lidt her, og så har jeg gået lidt og tænkt på, hvem denne unge mand her om. Det er Torski! Torski! Kom! Ikke på Else! Ja. Torski! Hej, Torski! Hej, jeg hedder Else. Ja. Torskild, er du medarbejder her på Bonnemann-Gjerdsgård? Ja! Ja. Jamen, hvad synes du om gården? Jeg synes, det er helt fantastisk. Også den måde, at de vil sikre vores fremtid. Fantastisk! Og jeg har nogle utrolig gode kollegaer. Og jeg vil sige, min chef, han må ikke forglemmes. Han er så dejlig. Tak for det. Ja, Torskild, hvis du nu selv skulle bestemme, hvad du foretrækker til helst, øko eller sprøjtet? Jeg siger helt klart øko. Jamen, som vi kan høre her, så er det helt klart ja til øko her fra Bonnemann-Gjerdsgård. Så der er ikke andet end at sige tak for det. Hej. Det var dejligt, du ville komme. Ja, selv tak, Gert. Selv tak. Ja, så siger vi tak her fra Bonnemann-Gjerdsgård, og i næste uge har vi en udsendelse om gulerødder. Tak for i aften. Bonnemann-Gjerdsgård. Herovre har vi Bonnemann-Gjerdsgård. Goddag, Gert. Nej. Men alligevel, når jeg står her med min tårer, og står måske og... Nej. Ja, Ja, det kunne være super, hvis vi stod af med den der gravko der, og så begyndte at køre den. Det kunne simpelthen være godt. Du skal ikke grine, idiot.